Informatik det er sådan et fag, der handler om IT. Så vi skal selvfølgelig arbejde med IT helt konkret og lære en masse ting omkring IT. Men IT eller informatik handler også om, hvordan IT vekselvirker med omgivelserne, altså os mennesker. Og det gør vi igennem forskellige projekter. Vi har for eksempel det første projekt, det er et forløb, der handler om robotter. Tak. Det kunne for eksempel være sådan nogle robotter her. Vi har sådan nogle Lego Mindstorms robotter og sådan nogle små robotter, der hedder Osobotter. Og det er nogle af dem, vi bruger i vores forløb. Der lærer man at programmere robotter, og vi arbejder med, hvordan robotter for eksempel påvirker samfundsudviklingen. De automatiserer jo opgaver, som man før i tiden har lavet manuelt, som mennesker har udført. Hvad gør det ved samfundet? Skaber det større og større arbejdsløshed? Gør det også fremmedgjorte som mennesker? Sådan nogle ting arbejder vi med, for eksempel. Det andet forløb, vi arbejder med, det handler om reklamer, og hvordan man kan bruge spil som en del af en reklamekampagne. Og der skal man selv udvikle et lille spil, som man skal programmere. Ja, så hvis du synes, det her lyder spændende, så vælg informatik som valgfag.